Langt ude i havet er vandet så blåt, som bladene på den dejligste kornblomst, og så klart som det reneste glas. Men det er meget dybere end noget ankertårn når. Mange kirketårne måtte stilles oven på hinanden, for at række fra bunden op over havet. Dernede bor havfolkene. Nu skal du ikke tro, det kun er den hvide, nøgne sandbund. Nej, der vokser de mest fantastiske træer og planter, som er så smidige i stilk og blade, at de ved den mindste bevægelse i vandet rører sig, ligesom de var levende. Og alle fiskene, små og store, smutter ind og ud imellem grenene, ligesom fuglene heroppe. På det allerdybeste sted, der ligger havkongens slot. Murene er af koraller, og de lange spidse vinduer er det allerklareste rav. Men taget er muslingeskaller, der åbner og lukker sig, alt som vandet går. Det ser dejligt ud. For i hver ligger en strålende perle, og de er så store, at bare en enkelt af dem vil være rigtig flot i dronningens krone. Havkongen dernede, han havde i mange år været enkemand. Hans gamle mor holdt hus for ham. Hun var en klog kone, stolt af sin adel. Derfor gik hun med 12 østers på halen. De andre fornemme måtte kun bære 6. Ellers fortjente hun meget ros. Særligt fordi hun holdt så meget af de små havprinsesser, hendes børnebørn. De var 6 dejlige børn, men den yngste var den smukkeste af dem alle sammen. Hendes hud var så klar og skær som et rosenblad, hendes øjne så blå som den dybeste sø. Men ligesom alle de andre havde hun ingen fødder. Kroppen endte i en fiskehale. Ligesom i Solvej her. Hele den lange dag kunne de lege nede i slottet, i de store sale, hvor levende blomster voksede ud af væggene. De store ravvinduer blev lukket op, og så svømmede fiskene ind til den, ligesom svalerne nogle gange flyver ind til os, når vi lukker vinduerne op. Men fiskene svømmede lige hen til de små prinsesser, spiste af deres hånd og lod sig klappe. Uden for slottet var en stor have med ildrøde og mørkeblå træer. Frugterne strålede som guld, og blomsterne som en brændende ild. I de altid sig bevægende blade og stilke. Jorden selv var det fineste sand, men blåt som svovlelue. Over det hele lå et forunderligt blåt skær. Man skulle snarere tro, at man stod højt oppe i luften og kun så himmel over og under sig, end at man var på havets bund. I blikstille øjeblikke kunne man se solen. Den lignede en purpurblomst, fra hvis bæger, der strømmede lys ud. Hver af de små prinsesser havde sin egen lille plet i haven, hvor hun kunne grave og plante, som hun ville. En gav sin blomsterplet skikkelse af en hval. En anden syntes bedre om, at hendes plet skulle ligne en havfrue. Men den yngste gjorde sin helt rundt ligesom solen, og havde kun blomster, der var skinnende røde ligesom den. Hun var et underligt barn, stille og eftertænksom. Og når de andre søstre pyntede op med de mest forunderlige ting, de havde fået fra strandede skibe, ville hun kun, foruden de røde blomster, som lignede solen der højt oppe, have en smuk marmorstøtte. En dejlig dreng var det, hugget ud af den hvide, klare sten, og ved stranding kommet ned på havbunden. Hun plantede en rosenrød grædepil ved støtten. Den voksede stor og hang med sine friske grønne grene ned over den, ned mod den blå sandbund, hvor skyggen viste sig violet og var i bevægelse ligesom grenene. Det så ud som om top og rødder prøvede at kysse hinanden. Det var hendes største glæde at høre om menneskeverden derop over. Den gamle bedstemor måtte fortælle alt det, hun vidste om skibe og byer og mennesker og dyr.
Især syntes det hende helt vildt dejligt, at deroppe på jorden, der duftede blomsterne. Det gjorde de ikke hernede på havets bund. Og at skovene var grønne, og de fisk, man kunne se mellem grenene, kunne synge så højt og dejligt, så det var en lyst. Det var de små fugle, som bedstemoren kaldte fisk. For ellers kunne de ikke forstå hende, for de havde jo aldrig set en fugl. Når I fylder 15 år, sagde bedstemor, så skal I få lov til at dykke op af havet. Sidde i måneskin på klipperne og se på de store skibe, der sejler forbi. Skove og byer skal I se. Året kom, hvor den ene af søstrene fyldte 15 år. Men de andre, den ene var 1 år yngre end den anden. Den yngste af dem havde altså endnu hele 5 år, før hun turde komme op fra havets bund og se, hvordan det ser ud her hos os. Men den ene lovede at fortælle den anden, hvad hun havde set, og hvad hun bedst kunne lide den første dag. For deres bedstemor fortalte dem ikke nok. Der var så meget, de måtte have at vide. Ingen var så længselsfuld som den yngste. Hun havde sgu jo også ventet i længst tid, og hun var så stille og så tankefuld. Mange nætter stod hun ved det åbne vinduer, så op igennem det mørkeblå vand, hvor fiskene slog med deres finner og hale. Måne og stjerner kunne hun se. De skinnede ganske blegt, men gennem vandet så de meget større ud, end de gør for vores øjne. Der er ligesom en sort sky hen under den. Der vidste hun, at enten var det en hval, som svømmede over hende, eller også et skib med mange mennesker. De tænkte nok ikke på, at den dejlige lille havfrue stod nedenfor og rakte sine hvide hænder op mod kølen. Nu blev den ældste prinsesse 15 år og måtte komme op til havoverfladen. Da hun kom tilbage, havde hun 100 ting at fortælle. Men det dejligste, sagde hun, var at ligge i måneskin på en sandbanke i den rolige sø. Og tæt på kysten se den store by, hvor lysene blinkede, ligesom 100 stjerner. Hør musikken og den larm af støj af vogne og mennesker. Se de mange kirketårne og spir, og høre, hvordan klokkerne ringede. Og lige netop fordi hun ikke kunne komme derop, så var det, hun længtes allermest efter. Den yngste søster hørte godt efter, og når hun så om aftenen stod ved det åbne vindue og så op igennem det mørkeblå vand, så tænkte hun på den store by med al den larm og støj, og så syntes hun faktisk, at hun kunne høre kirkeklokkerne ringe helt ned til sig selv. Året efter fik den anden søster lov til at stige op gennem vandet og svømme hvorhen hun ville. Hun dykkede op lige som solen gik ned, og det var det, hun fandt var det allermest smukke. Hele himlen havde set ud som guld, sagde hun, og skyerne, det var så smukt. Røde og violette havde det sejlet hen over hende, men langt hurtigere end de fløj som et langt hvidt slør en flok af vilde svaner hen over vandet, hvor solen stod. Hun svømmede hen imod den, men den sank, og rosenskæret slukkedes på havfladen og skyerne. Året efter kom den tredje søster derop. Hun var den dristigste af dem alle. Derfor svømmede hun op af en bred flod, der løb ud i havet. Dejlige grønne høje med vinranker så hun. Slotte og gårde kiggede frem gennem prægtige skove. Hun hørte, hvordan alle fuglene sang, og solen skinnede så varmt, at hun tit måtte dykke under vandet for at køle sit brændende ansigt. I en lille bugt traf hun en hel flok små menneskebørn. Ganske nøgne løb de omkring og plaskede i vandet. Hun ville lege med dem, men de løb forskrækket væk, og der kom et lille sort dyr. Det var en hund, men hun havde aldrig før set en hund. Den gød så forfærdeligt af hende, at hun blev bange og søgte ud i den åbne sø. Men aldrig ville hun glemme de dejlige skove, de
grønne høje og de søde børn, der kunne svømme på vandet, skønt de ingen fiskehale havde. Den fjerde søster var ikke så dristig. Hun blev midt ude på det vilde hav og fortalte, at det var det dejligste. Man kunne se mange mil rundt omkring sig, og himlen ovenover stod ligesom en stor glasklokke. Skibe havde hun set, men langt borte. De så ud som strandmåger. De morsomme delfiner havde slået koldbytter, og de store hvalfisk havde sprøjtet vand op ad deres næsebor, så det havde set ud, som om det var 100 springvand. Nu kom turen til den 5. søster. Hendes fødselsdag var om vinteren, og derfor så hun, hvad de andre ikke havde set første gang. Søen var helt grøn, og rundt om svømmede der store isbjerge. Hvert så ud som en perle, sagde hun, og var dog langt større end de kirketårne, menneskene byggede. De mest forunderlige skikkelser viste de sig og glimtede som diamanter. Hun havde sat sig på et af de største, og alle sejlere krydsede forskrækket udenom, hvor hun sad, og lod blæsten flyve med sit lange hår. Men ud på aftenen blev himlen overtrukket med skyer. Det lynede og tordnede, mens den sorte sø løftede de store isblokke højt op og lod dem skinne ved de røde lyn. På alle skibe tog man sejlene ind. Der var en angst og en gru, men hun sad roligt på sit svømmende isbjerg og så den blå lynstråle slå zigzag ned i den skinnende sø.